nu, så sidder vi altså og kigger på hinanden i stedet for. Eller jeg kigger på dig. Ja, du kigger på mig. Jeg er også så flot. Det var sådan en lille joke. Vi ser ham på profil. Kan man nu skal jeg se, hvad jeg kan få det. Og få tæt på guitar. Og den første sang, vi skal høre, det er faktisk en sang, jeg skrev for godt eller 4 år siden, da jeg havde en samtale med en sød og rar pige inde på Klosterkro. Og den hedder faktisk Kærlighedens sang. Og synger om kærlighedens sang. Så er vi i hvert fald filmet, hvis det sker. Jeg kan godt se på. Der er et højdepunkt for det. Det er nok at lave det ind i, jo. Hvad siger du? Det er nok at spille lidt der, det må jeg nok. Nej, ja, det går. Det bliver klart igen. Kærlighed som en rose, der aldrig må visne. Tænk ud på filmen, der flyver jeg under vinger, der vinger. Hold de stol der. Kærligheden er sandt, når den brister, gør det ondt. Ind i vores hjerter, hvor vi elsker kun en gang. Og så kommer vi faktisk til et lidt kedeligt tidspunkt i mit liv, men sådan er det jo desværre en gang imellem, ikke også? Det er, at jeg blev ramt af 5 blodpropper i hjernen og ind i hjertet, og der sidder jeg faktisk og tænker lidt på, hvad er egentlig meningen med livet her i verden, ikke også? Og det er der faktisk kommet en lille sang ud, som vi også spiller i dag. Og den kommer nu. Undskyld, det var en lille teknisk ulykke. Det kan ske. Når der mærker tiden er hende, og livet det render ud, først da bliver du klar over, at livet er det skønneste vi har.
tager liste skal til. Først en bil og en bil og en voksen, det skal der til. Og så er livet slut med en ven. Så er livet slut, så er livet slut. Og jeg vil gerne lige have lov til at sige, at hvis der sker nogle små fejl indimellem, så er det fordi, vi har kun haft 2 dage til indspil. Det er sådan det, der sker indimellem. Det er flot. Så vi er oppe i 3 måneder. 3 måneder. Jeps. Og der kunne vi godt lide. Hej Gurli, må jeg tage dit ølglas? Eller dit... Nej. Hold da. Jeg var så lidt forvirret til at starte med, men den hedder altså... Nu går det helt galt for mig. Nu begynder jeg at glemme, hvad jeg har sagt. Ja, den hedder selvfølgelig mere mellem himmel og jord. Det var det, jeg ville sige. Og så kommer vi faktisk til et tidligere tidspunkt i mit liv, hvor mig og min kone, vi desværre blev skilt. Men sådan er det jo en gang imellem her i livet. Men det er altid børnene, der er tabere. Og da jeg fik min 3. blodprop, der skrev jeg den her sang til Daniel. Og Daniel, han sidder lige bagved jer. Og det har noget at gøre med, at på det tidspunkt, der havde jeg ingen kontakt med min dreng. Og jeg vidste faktisk ikke, om han nåede at få at vide, at jeg faktisk holdt af ham lidt i vonden. Sådan er det jo, når forældrene bliver skilt. Det er altid børnene, der taber. Og det er faktisk derfor, den hedder Daniels sang. Og den er på engelsk, fordi jeg forsøgte faktisk, jeg ville faktisk have spillet den til dansk også, men jeg kunne simpelthen ikke oversætte den på dansk, fordi den lyder helt forkert på dansk. Så det må jeg nøjes med på engelsk. Please
listen, my son, to this little song. The Father has made it for you, because it's the only way I can tell you. I love you, oh I do, oh I do. I love you, oh I do, oh I do. The day when you were born, I took you in my arms, told you I would take good care of you. You are the sunshine in my life. I love you, oh I do, oh I do. I love you, oh I do, oh I do. Og folk de vil have nogle ting, jeg kan ikke tage. Så en lille fyr. Jo, og så er jeg 10. Der kommer et vers mere, han troede på noget vers. Ja. Please listen, my son, to what Father had told you. You listen and look up and see the stars shine. They will always shine for you and for me. I love you, oh I do, oh I do. I love you, oh I do, oh I do. Og det var så faktisk min måde at sige til dagen på, at han aldrig var glemt. Så det... Men historien i dagen, den endte så faktisk med, at han var 18 år gammel, 2 dage efter, der ringte han til mig. Og i dag, der bor han i en lejlighed i nøjagtig samme bygning som jeg. Så det er sådan set det, historien handler om. Tusind tak. Jeg vil faktisk sige tusind tak, fordi I gav jer tid til det.